Velkommen til alle sammen. Så tror jeg, at vi alle sammen er så småt ved at være her, og de sidste de må komme ind dryppende. I må meget gerne lige vende retur kort, om I kan høre, om vores lyd går klart og tydeligt igennem. Det kan I gøre oppe i højre hjørne. Der er sådan en, der er chat-funktion eller en question-funktion. Så må I meget gerne lige skrive tilbage, om der går lyd fuldt igennem. Men endnu en gang, velkommen til alle sammen. I dag kører vi endnu et webinar. Og emnet i dag er Cisco Umbrella, hvor jeg har inviteret en gæst med, som kommer til at fortælle os lidt mere omkring Cisco og Umbrella produktet, og hvilke udfordringer vi virksomheder står overfor, og hvad det her produkt kan hjælpe med. Sådan der. Dagens program i dag er, at vi har en kort introduktion af Nicolas og jeg, og hvad vi skal snakke om i dag. Vi kommer til at snakke lidt om det moderne trusselsbillede, der er i dag. Vi får en kort introduktion til Cisco sikkerhed, og så får vi en god gennemgang af Cisco Umbrella produktet, hvad det indeholder, hvordan det ser ud. Så har vi også et special offer til jer, der er deltagende i dag til webinaret, og dem, der også har registreret sig, som vi kommer til at snakke lidt mere om, hvad I får ud af at være med i dag, og hvilket samarbejde, unik mulighed, vi har fået etableret sammen med Cisco. Til sidst kommer vi til at snakke lidt om Cisco Talos, og hvorfor man skal vælge Cisco frem for andre konkurrerende produkter. Og til sidst har vi selvfølgelig afsat tid til noget Q&A, som plejer at fungere rigtig godt, hvor der også kommer noget demo, og vi kan vise lidt. Og nu har vi jo en tekniker med i dag, så vi får mulighed for at udfordre ham lidt, så stil endelig spørgsmål. Lidt praktisk spørgsmål, eller praktisk information. Op i højre hjørne har I mulighed for at stille nogle spørgsmål undervejs. Stil gerne så mange spørgsmål som muligt. Vi vil prøve så vidt muligt at svare spørgsmålene undervejs, og hvis det er, så er der afsat tid af Q&A til sidst til at besvare spørgsmålet. Ja. I må meget gerne for en god ordens skyld lige teste den ved at stille et spørgsmål. Hvis en af jer så også lige sikrer mig, at lyden går klart og tydeligt igennem, så må I meget gerne op i højre hjørne stille et spørgsmål, så kan jeg nemlig se det med det samme. Det ville være... Må en af jer lige skrive her? Jo, der kommer det. Lyden er fint. Tak for svar. Tak for det. Sådan der. Tilbage igen. I dag, mit navn er Miran, jeg er teamleder og kunderådgiver hos M-Networks og har været i firmaet i cirka 4 år, og min vigtigste opgave er i princippet at hjælpe kunderne med at finde de rigtige løsninger og egentlig sikre mig, at kunderne er glade og tilfredse med at være kunde hos os. Og i dagens anledning har vi inviteret Nicolas Norsker med. Tak. Og Nicolas, han er ansat hos Cisco. Du kan lige kort fortælle lidt. Yes, først og fremmest tusind tak Miran og M-Networks for at invitere mig her til det her webinar. Som sagt, jeg sidder som Cisco SecOps specialist. Det vil sige, jeg dækker produktporteføljen, der er brugt hos kunderne til security operations. Det vil sige vores endepunkt, cloud og e-mails beskytningsløsninger. Og jeg dækker de nordiske lande her i Cisco-regi, og har været i Cisco i de sidste 5 år. Og det er en fornøjelse at kunne få lov til. Det er første gang, at vi kører et webinar i det her format, at vi inviterer en specialist fra producent med. Så derfor vil vi sætte stor pris på, at I får stillet nogle spørgsmål, og gerne få noget feedback efterfølgende. Absolut. Det moderne trusselsbillede, det er der, hvor vi ligesom starter. I dagens anledning, når vi snakker Cisco og vi snakker sikkerhedsprodukter, så for at forstå behovet i dag, så er det vigtigt lige at kigge tilbage på, jamen, hvordan så IT ud i fortiden, og for ligesom at forstå, jamen, hvordan ser det ud i dag, og hvad har ændret sig. Før i tiden var det meget, der var en specifik hardwarebase, og man sikrede sig selvfølgelig, at alle igennem headquarter logget på igennem de regler, der nu var sat op internt i virksomheder. Og det betød også, at der var en dør ud, og den kunne virksomheder godt kontrollere. Altså business apps, det lå oftest lokalt, serverinfrastruktur lå lokalt,
der var ikke så mange, der havde bærbare mobile device ude for virksomheden. Hvis de var ude for virksomheden, var det ofte sat op således, at man connectede ind igennem headquarter. Det kommer vi også til at snakke lidt mere omkring, fordi det her, det var jo fortiden. Og for ligesom at sige, jamen, hvordan tog den traditionelle model op? Jeg ved ikke om Niklas, du kan fortælle lidt om, hvordan tog du jo tekniker, hvordan det traditionelle setup så ud før i tiden? Ja, det er et super point, Mian. Så som du lige sagde før, der var den her fysiske perimeter. Meget af vores infrastruktur, den sad bag den perimeter, og det betød egentlig, at der var en meget enkel måde at beskytte sit netværk, fordi alt sad på et plads. Og fra et netværksperspektiv betød det egentlig, at det var relativt centraliseret. Og hvis man så oversætter netværkscentralisering over til en sikkerhedskrav, jamen så var det rimelig enkelt at beskytte sit netværk, fordi der var kun et punkt, som du kan se på slidesene nu, hvor man gik ud til internettet. Og det betyder egentlig, at man kun havde et sted, hvor man skulle bygge og beskytte sine brugere. Så det var et sted, hvor man lavede sine politikker og sørgede for, at der var sikkerhed den vej igennem. Ja, præcis. Og hvis du nu havde nogle roaming-klienter eller noget, jamen der så tit vil de bruge et VPN for at tunnel igennem hovedkvarteret, og det samme med vores branch locations. Der havde vi tit en MPLS-forbindelse, der kom direkte tilbage til hovedkvarteret. Ja, og det ser vi fortsat virksomheder her i dag, men det har i hvert fald ændret sig lidt, fordi vi skal kigge lidt på, jamen måden vi arbejder på i dag har ændret sig, og du kan lige få den der her, for du får lov til at tale lidt mere nu, når vi har inviteret dig med. Og det er selvfølgelig, at vi skal jo kigge på, jamen, hvordan har måden vi arbejder på ændret sig i forhold til før i tiden? Ja, så det er et rigtig godt point. Altså det jeg ser, det vi ser hos Cisco, det er, at den her cloud adoption, den bliver vigtigere og vigtigere. Og det har nogle ændringer på den måde, vi arbejder på. Så den perimeter, den fysiske perimeter, som du kan se nu på slidesen, den sorte ring, jamen den begynder at bevæge sig ud af. Hvad det vil sige er, at vores for eksempel kritisk infrastruktur, som tit var in-house, jamen den ligger nu faktisk uden foran vores ansvarsområde. Hvis man bruger noget ligesom Amazon AWS, Google, KVM eller Microsoft Azure, præcis. Jamen så betyder det egentlig, at du bruger og udnytter infrastruktur, som du ikke direkte er i kontrol af. Ja. Og det skaffer en udfordring. Det samme kan så siges omkring vores SaaS-applikationer. Jeg tror alle sammen ved, at vi bruger apps for nærmest alt i dag. Og det er det samme for business. Office 365 er et fantastisk eksempel. Cisco er et kæmpe Danmark er et kæmpe Microsoft-land. Og det betyder egentlig, at de her business apps, de ligger heller ikke længere under din direkte kontrol, fordi de nu ligger ude i skyen. Og begge de her to drivers, de bliver endnu større udfordringer, simpelthen fordi folk begynder at blive mere mobil. Vi har mere roaming laptops end nogensinde før. Det betyder folk, som bruger eller arbejder i forbindelse med dit virksomhed, men på et netværk, som du ikke er i kontrol af. Og så har vi rigtig mange af de her branch offices, som begynder at tænke lidt mere direct internet access, frem for at køre den her MPLS-forbindelse via hovedkvarter. Præcis. Og det man kan sige ud fra den her tegning, der er illustreret her, så altså den core infrastruktur og apps og devices, det har virksomheder stadig behov for dagen i dag, så behovet har ikke ændret sig forfærdeligt meget. Det der så er sket anderledes med tiden, det er at før havde man det oftest in-house, hvor nu er man begyndt at få det i clouden. Og mange, der er nogle fordomme ude i markedet omkring, at det er, går man i clouden, så er det garanteret mere sikkert. Og det er ikke nødvendigvis, at det er garanteret mere sikkert, bare fordi man sætter enten en applikation i skyen, eller har sit datacenter i skyen. For der er stadig nogle ting indimellem, og et større netværk, og altså de her enheder og brugere er forbundet sammen på en eller anden måde. Og hvis der er en, der bliver inficeret, hvordan kan man sikre sig, at det der mange virksomheder, der gerne vil have, og mange administratorer, det er, at jeg vil gerne have en form for kontrol over, hvad er det, der sker i min virksomhed. Og i takt med, at virksomheder vokser og har lokationer i flere forskellige dele af et land, eller forbi andre grænser, altså i flere forskellige lande, så sætter det altså også nogle større krav til, og der er også nogle begrænsninger af, hvad kan du kontrollere på hvilket niveau. Og det er der, hvor at Cisco Umbrella er et produkt, som
passer rigtig godt ind, fordi de har nemlig nogle svar på, jamen, hvordan får vi, hvad Cisco må have tænkt, hvad har Cisco tænkt? Cisco må have tænkt et eller andet, da de har fået det her produkt ind under deres portefølje. Selvfølgelig, og det kommer vi også til at tale lidt nærmere til. Jeg vil så sige, hvis vi kigger på hele den her historie, bare for at følge den røde tråd tilbage, det er jo, at de her ændringer på den måde, vi arbejder, det har egentlig også påvirket netværket, og dermed også de sikkerhedskrav, som du lige har fortalt. Det der jo egentlig er sket, vi begynder at blive mere mobil. Det vil sige, at vores netværk bliver mere decentraliseret. Vi taber mere kontrol, eller taber er måske det forkerte ord. Vi udnytter skyen for de fordele, man kan få. Men det giver mindre kontrol over netværket i sig selv. Og det vil så sige fra sikkerhedsperspektiven, jamen nu er der ikke kun et sted, hvor du egentlig skal sikre, at du har dine sikkerhedspolitikker på plads, men det betyder, at du nu faktisk skal beskytte datacenteret, hvor det nu ligger hen. Det kan være i skyen. Selve skyen, hvis du bruger SaaS-applikationer og den data, der ligger der. Og så selvfølgelig kanten af netværket, som nu ikke behøver at være dit branch office, men faktisk kan være en hotellobby, hvor du sidder på et guest wifi. Så det er egentlig det, der sker, og det er på grund af den her disruption, cloud over det hele. Hvis vi lige kører videre, jeg tager altid de her 4 punkter med. Og nu ved jeg godt, at det ikke lyder malware og ransomware, det er noget alle som har hørt om, og det er måske ikke lige det nye sort i dag. Men jeg tager dem altid med, bare fordi folk de begynder ligesom at blive lidt, hvad jeg kalder desensitized. Når man hører om noget nok, så bliver man ikke chokeret af det længere. Ja. Man skal lige huske, at vi stadigvæk ser cirka 90% stigning i malware og ransomware angreb år efter år. Ja. Det er en kæmpe forretning for de hacker, der sidder derude, og de bliver smartere og smartere. Så det er helt sikkert noget, vi skal stadigvæk tænke over, og det er derfor, jeg lige har taget det med. Der er 2 ting, de 2 punkter i midten. Ja. Hovedvisibilitet og dækning, og Cloud as for Shadow IT, de går ligesom lidt sammen. Ja. Fordi vores hovedvisibilitet og dækning, det er lidt på grund af Shadow IT, og de her cloud-applikationer, som folk bruger, bare så vi alle sammen er sikre på det. Shadow IT, hvad jeg mener med det, lad mig lige definere det. Det er tjenester eller applikationer, der bliver brugt, men ikke nødvendigvis, som er godkendt af IT-afdelingen. Ja. Og det er ikke fordi folk de vil være onde. Det er normalt bare fordi de faktisk vil gøre deres arbejde bedre. Så de bruger de tjenester, der er til rådighed. Det kunne være Dropbox eller et eller andet tredjeparts produkt, som man bruger og tænker, men jeg kender det. Det går hurtigere. Det går hurtigere, præcis. WeTransfer til at transportere filer. Hvad det kunne være, hvis der ikke er lavet nogle restriktioner imod at hente det ned, jamen så kan brugeren nu gøre det, og det er svært for administratoren at holde styr på. Der findes selvfølgelig nogle redskaber, der kan hjælpe det, men det er svært for administratoren at holde styr på, især hvis man er en større virksomhed, så kan man få, så er risikoen for Shadow IT endnu højere. Kæmpestort. Altså jeg vil så sige, at vi ser gennemsnitligt med et mellemstort virksomhed 1200 applikationer, der bliver brugt. Som en gennemsnits virksomhed. Jeg stiller normalt et spørgsmål til alle folk, når jeg taler om det her, og det er der nogen, der kan fortælle mig, hvor mange apps I bruger på jeres netværk i dag? Og jeg vil vide, at man ikke kan komme inden for 5-10 er det rigtige tal. Yeah. Og det er simpelthen fordi, der er så meget, der bliver brugt, uden at man egentlig ved det. Og det er derfor, jeg tager det her punkt med hul i visibilitet. Sikkerhed drejer sig om at vide, hvad der sker på ens netværk. Du kan ikke beskytte dine brugere, dine data, hvis du ikke ved, hvad der er, der bliver brugt. Ja, for hvad skal du beskytte dig mod? Præcis. Så det er også noget, vi kommer til at tale om, og noget Cisco selvfølgelig kan hjælpe med. Ja. Det sidste, og der må jeg være helt ærligt svært at administrere, det er sådan lidt hele IT-branchens skyld, vil jeg så sige. Ja. Igen, går lidt til fortidens IT. Mange af jer, der sidder på webinar, kan helt sikkert huske det. Der var mange forskellige leverandører. Hver sikkerhedsleverandør havde et niche-produkt, som løste en specifik opgave. Men de her produkter, de talte ikke sammen. Ja. Ikke også? Så du endte med en infrastruktur, en sikkerhedsarkitektur, hvor du havde 16 forskellige produkter hver især, der løser et vist problem. Det vil så sige 16 management interfaces, 16 update cykluser, 16 steder, du skulle lave dine politikker om. Altså,
Det er simpelthen ikke praktisk, og det er lidt vores skyld også som leverandør, altså ikke kun os, men Symantec, Trend Micro og alle de andre, at vi ikke arbejder lidt tættere sammen og bygget sådan nogle på åbne standarder. Ja. Så det er også noget, vi har tænkt lidt om de sidste par år, og det kommer vi også lige til at vise jer lidt mere omkring. Fordi ingen tvivl om, at den her udfordring med, at det er svært at administrere, den er vokset, og vi har kunnet mærke det ude hos kunder også, fordi vi kommer tit ud hos kunder, hvor de siger, at man kan jo købe sig fattig i sikkerhedsprodukter, der kan beskytte dig imod alting, men der er også en økonomiside af det. Selvfølgelig. Og det her med svært at administrere, som du selv nævner, det er, hvis man nu har 10 forskellige produkter, der på forskellige områder skal give jer noget mere sikkerhed, så skal man ind på 10 forskellige interfaces, men det betyder også, at der er 10 forskellige steder, hvor du ligesom skal holde øje med, hvilke alarmer går der, hvem er det, der får de forskellige notifikationer. Præcis. Og det er noget, altså jeg tror generelt set sikkerhedsmarkedet er lidt mere opmærksom på nu, og noget vi også har ændret altså fremadrettet i den tankegang vi har. Lad os køre videre. Jeg tænker lige, at jeg normalt kommer med nogle statistikker, det er altid godt lige at have nogle tal. Selvfølgelig. Og i dag ser vi sådan gennemsnitligt, at der er cirka 49% af den totale arbejdskraft hos et virksomhed, som arbejder mobilt på den ene eller den anden måde. Yeah. Om det nu er via en mobil, når du lige er i bilen, eller om du sidder proaktivt som en remote worker og arbejder fra hjemme, for eksempel. Yeah. Det er cirka 49%, og det tror jeg ikke så mange folk, de er overrasket over. Det jeg synes er mere skræmmende, det er faktisk statistik nummer 2, og det er, at af de 49%, som er remote, er der cirka 82%, som har adgang til VPN, men ikke bruger det. Om det nu er, fordi det er upraktisk, om man er doven, eller man har en dårlig brugeroplevelse måske, men det betyder stadigvæk, at 80% af de 49, det er cirka 40% af den hele samlede arbejdskraft, som ikke har den sikkerhedsstandard, som du egentlig mener, man burde have som IT-administrator. Fordi det vil sige, at de har ikke den sikkerhed, som de folk, der arbejder på kontor. Ja. Og det synes jeg er rigtig skræmmende, og det er noget, vi skal tage stilling til. Fordi det her, det er et voksende problem. Ja, det er en brugeradfærdsting, som er svær at ændre fra dag til dag. Altså for eksempel, vi har også VPN hos os. Ja. Men selvom jeg arbejder for IT, så er det ikke altid jeg bruger VPN, for jeg kan i princippet godt passe mit arbejde uden at bruge VPN, fordi vi netop er gået i skyen med mange af vores ting, applikationer, og jeg kan tilgå dem direkte. Så hvorfor bruge VPN? Og oftest er det sådan, at hvis man har en dårlig oplevelse med det, eller ikke bruger det så tit og har glemt password, jamen, så gider man ikke bøvle med det, og så tænker man, det gør nok ikke så meget, fordi jeg tror mange af brugerne, der bruger VPN og har det på deres PC'er, de ved faktisk ikke helt, hvad det er for en sikkerhedsrisiko, der er ved ikke at gøre det. Ja, altså det er selvfølgelig, der er selvfølgelig en måde på, at man kan kræve, at man skal faktisk være på sit netværk, sit corporate netværk via VPN for at få adgang til visse ressourcer. Ja. Men jeg tror, det du siger er helt rigtigt. Altså det drejer sig jo ikke om kun at have VPN på, når man nu endelig skal have fat i noget, en ressource på sit eget netværk. Men det drejer sig om, at du konstant har det sikkerhedsniveau, som de folk, der arbejder på dit netværk. Så det er egentlig det. Jeg tror, du har helt ret, at folk simpelthen ikke er klar over, at når de ikke bruger VPN, at det faktisk er en et problem fra sikkerhedssiden. Nu vil jeg så sige, at det her det bliver endnu større. Som vi sagde, mere SaaS, software as a service over det hele. Vi har faktisk cirka set de sidste 3 år en stigning på 70% i adoption rate på det. Mere SaaS-tjenester begynder ikke at have så fantastiske oplevelser, når man nu bruger en VPN tilbage. Det er meget nemmere at gå direkte til internet, så det er også derfor rigtig mange vælger ikke at bruge deres VPN i mange tilfælde. Og mange af de her branch locations også nu, især hvis man arbejder i et virksomhed, der har en global footprint, jamen så går man faktisk med det her direct internet access direkte fra sin branch, simpelthen fordi det faktisk er lidt dyrt at have en MPLS-forbindelse tilbage til sit hovedkvarter, som måske sidder i Danmark. Min pointe med alle de her statistikker, det er ikke fordi, at vi skræmmer nogen som helst. Det er mere bare for at understrege, at jamen, jeres apps, jeres brugere, de har eller er allerede i gang med at adoptere skyen og SaaS.
så giver det også kun mening, at sikkerheden bevæger sig over i skyen. Tag sikkerheden tæt på der, hvor dine brugere og dine data de ligger, og det er in the cloud. Så det er egentlig det, jeg gerne vil highlight med det her. Præcis. Og man kan sige, at de her tal er jo de er lidt gamle, og jeg kan næsten garantere for, at det tal, der hedder arbejdskraften mobil, det er måske steget med 10, det hedder måske nærmere 60-70% nu, kontra 49%. Fordi vi ser flere og flere have behov for at kunne tilgå deres ting mobil, fordi de arbejder på forskellige forskudte arbejdstider. Præcis. Vi forberedte os lidt til webinaret i går, og du var på hjemmefra, og vi havde et møde via Cisco WebEx, og det fortæller bare lidt om, jamen ingen tvivl om, det er den vej, det går. Ja, det er altid, med sikkerhed er det altid et spørgsmål om at have en god brugeroplevelse, men stadig at være sikker. Og de arbejder ikke altid sammen. Og det er egentlig det, vi prøver at lukke det gap hos Cisco. Nu tænker jeg, at vi går over til intro til Cisco sikkerhed. Jeg har taget nogle slide, eller en slide med. Det er lidt en marketing slide, så jeg beklager. Men det er egentlig bare for at give jer lidt et overblik over, hvad har vi egentlig fra Ciscos side af. Det her det drejer sig specifikt om vores cloud-sikkerhed. Vi har selvfølgelig også vores on-premise løsninger. Og den vi kommer til at tale om i dag, det er Cisco Umbrella. Og det drejer sig egentlig fundamentalt om at have sikkerhed, når man tilgår internettet. Og den kommer vi til at tale lidt mere nærmere om. Bare lige for at hurtigt gå om igennem. Dual Security, det er vores multifaktor løsning. Købte vi sidste år. Så det er et meget nyt produkt, så det er altid noget spændende at se på, hvis man har et behov der. Og så har vi vores AMP for Endpoints, eller som står for Advanced Malware Protection for Endpoints. Og det er vores endepunkts EDR, Endpoint Detection and Remediation løsning. Hurtig point, Cisco Threat Response, det er noget helt nyt, og det er faktisk med i alle vores Cisco produkter gratis, så hvis det er noget man kunne tænke sig, det er en måde at simplificere sine interfaces på tværs af Cisco produkter. Okay, som man kan sige kort, Cisco har en del produkter i deres portefølje, der både passer til enterprise-markedet, men også passer ind i SMB-markedet faktisk. Og dem kan man så tilkøbe af forskellige, altså alt efter behov, men I omfavner stort set alle de kritiske områder omkring en virksomhed dagen i dag. Man kan sige, det vi skal snakke om i dag, det er så Umbrella, som er det første sted, man umiddelbart bør starte. Det yderste lag, det er lavet ud mod internettet, DNS-laget, fordi der er jo en del kunder allerede i dag, også dem der deltager, kunne jeg forestille mig, der allerede har en antivirus-klient, der allerede har noget tofaktor-godkendelse og single sign-on, enten via deres Microsoft-løsning eller noget andet. Men det betyder ikke, at man skal have hele pakken, før det produkt virker. Nej, præcis. Men det er selvfølgelig altid godt at vide, at producenten ligesom har flere ben, så man kan stakke flere forskellige produkter. Ja, altså jeg synes, hvis man faktisk tænker på Shrek, jeg tror de fleste har set den film, det han sagde i den film er ligesom et løg, så der er flere forskellige lag. Det er det samme med sikkerhed. Du skal have flere forskellige lag af sikkerhed på plads for at have hvad vi kalder en effektiv sikkerhedsarkitektur på plads. Men ja, vi kommer til at tale om Umbrella. Grunden til vi gør det, det er jo fordi det er et stort spørgsmål, som du siger, man kan købe sig fat i sikkerhedsløsninger, og det er helt rigtigt, men hvor burde man egentlig starte? Hvor får man rigtig mange bang for your buck, som de siger på engelsk? Og det vil vi sige, det er Cisco Umbrella, som er vores, hvad vi kalder Secure Internet Gateway. Så jeg kommer lige til at tale lidt mere til, hvad er Cisco Umbrella? Hvorfor skulle man starte der? Hvorfor er det så effektivt i at fange de her trusler? Og ja, hvad er det næste skridt derfra? Ikke også? Så hvis vi kigger, jeg vil bare lige, altså det er ikke fordi, at vi prøver at uddanne nogen på, hvad DNS er, men jeg tænker, det er vigtigt, at man lige gennemgår det, fordi det er virkelig kernen til, hvorfor Cisco Umbrella er så effektivt. DNS, Domain Name System, som rigtig mange folk kender, et faktisk ret gammelt protokol, som er, hvad jeg vil sige, indbygget i fundamentet af internettet. Det vil sige, næsten alle protokoller
porte, alt på en eller anden måde kommer i forbindelse med DNS. Det er det første skridt, når man forbinder til internettet. Når man skriver cisco.com, hvad der jo rent faktisk sker, er, at der står en IP-adresse i stedet for, og det er bare upraktisk at huske. Det er meget nemmere at huske cisco.com, så der er nogen, der skal lave den oversættelse for dig, og det er DNS. Det er det, Domain Name System gør. Så det er noget, alle folk bruger i dag. Det er noget, der er brugt af alle enheder, og det er brugt på alle porte. Og det sker endda før en IP-forbindelse, så det vil sige, det er virkelig det første skridt, når du rækker ud til internettet. Det er den her DNS-forespørgsel. Så, jamen, hvad er så Cisco Umbrella i den kontekst? Jamen, det er det, vi kalder vores first line of support. Det er, hvad jeg kalder en cloud-baseret DNS-sikkerhedstjeneste. Det vil sige, i dag spørger man allerede, når man skal browse på internettet, cisco.com, hvad er det for en IP, det er, hvor skal jeg hen? Ikke også? Og så er der nogen, der svarer retur. Det er måske jeres ISP, om det er til TDC, eller måske Google, hvis man har konfigureret det til Google. Problemet er bare, at man får et svar, uden at der er nogen, der tjekker det svar, som du får. Er det et godt sted, eller er det et dårligt sted? Ja. Og det er egentlig fundamentalt set, det er, hvad Cisco Umbrella gør. Vi er en recursive DNS resolver, det tekniske term. Og hvad det betyder er, når man stiller et spørgsmål til os, jeg vil gerne til www.test.com for eksempel, så siger vi på tværs af alle vores kunder, jamen det her test.com, svarer vi tilbage med, ja det er et godt sted, og sender dig videre, eller svarer vi tilbage med, det her burde du ikke tage hen, fordi det er et farligt sted. Okay. Så det er egentlig det vi gør. Og det har 3 store use cases, hvor det er rigtig effektivt. Og det er malware, command and control og phishing angreb. Og det er fordi i dag, DNS som sagt, det er et protokol, som er brugt af næsten alle. Yeah. Det er ikke kun os, altså leverandører, partnere og virksomheder, men også de onde folk derude. Ja. Stort set alle, der går på nettet. Ja, præcis. Ja. Og det er faktisk en meget nem og enkel måde at bygge sådan nogle angreb på, baseret på DNS, eller at udnytte DNS for at faktisk lave det her angreb. Så det vil sige, vi ser faktisk cirka 9 ud af 10 gange, at et angreb benytter sig af DNS på den ene eller den anden måde. Det vil sige, at det er en meget effektiv måde at ramme en meget bred antal trusler ved at have en DNS-beskyttelse på plads. Fordi du fanger 9 ud af 10 gange det her angreb på et eller andet tidspunkt i deres attack chain, som de kalder det. Det der er vigtigt at huske med Cisco Umbrella, det er at der er ingen net ny infrastruktur. Det vil sige, der er ingen kasser, det er en cloud tjeneste, ikke også? Der er ingen software vedligeholdelse, det gør vi selvfølgelig også i skyen. Og noget der er rigtig, rigtig vigtigt også at huske, og det er Cisco måske ikke så glad for, at jeg siger, men det er vendor agnostic, så det betyder, at du behøver ikke have Cisco for at kunne bruge Cisco Umbrella, så der er ikke noget krav for, at man skal have Cisco over det hele for at køre det. Så hvis man har en kunde, der har et setup med en masse andre produkter på deres endklienter og alt muligt andet, så kan man tilkøbe den her DNS-beskyttelse fra Umbrella, som man så går ind, og vi får måske også mulighed for at se, hvor nemt det er egentlig lige at tilføje det her, fordi det er jo relativt simpelt at sætte op. Det er det. Men der er nok nogen derude, der vil spørge, hvis man har klienter, der er uden for virksomheden, hvordan beskytter Cisco's, nu er det jo et cloud-produkt, hvordan altså, skal der installeres en klient på PC'erne, eller hvordan fungerer det? Hvordan besikrer man, at man som virksomhed har den her DNS-beskyttelse igennem jer, men også når der netop er roaming klienter, som der står her på? Ja, præcis. Det er et super spørgsmål. Så der er hovedsageligt 2 muligheder, vi har. Selvfølgelig, hvis man bruger vores AnyConnect, det er vores VPN-klient. I vores VPN-klient, der har vi faktisk mulighed for at tilføje et modul, som har det her DNS-beskyttelse. Så det vil sige, selvom jeg ikke sidder på VPN, så slår den her DNS-beskyttelse til, uanset hvor jeg er hen. Det er selvfølgelig, hvis man har Cisco. Hvis man ikke har Cisco, så har vi en standalone roaming client. Den kan lægges på PC'en. Den er meget lightweight, og den arbejder fint med andre tredjeparts VPN-løsninger osv., så der er ikke noget konflikt der. Det er jo fordi, vi opkøbte OpenDNS, som måske mange af jer kender, i 2015, og det er egentlig det, der blev til Cisco Umbrella.
Og OpenDNS var ikke en Cisco VPN-kunde, så det vil sige, at de har faktisk bygget deres produkt op til omkring alle andre leverandører også. Okay. Men super spørgsmål. Du får lov til at gøre lige sådan der, så kan du få lov til at skifte. Dejligt, tak skal du have. Når det er nu sagt, grunden til, at jeg altid anbefaler, at man starter med Umbrella, det er fordi, det er DNS. DNS er noget, alle sammen bruger i dag. Det vil sige, når man nu skal få det på plads, så er det faktisk bare 2 IP-adresser, der skal ændres. Det er der, hvor du styrer, eller hvor man styrer sit enten på sin DHCP-controller eller sin domain-controller. Det er der, hvor du ændrer 2 IP-adresser til at pege til Cisco Umbrella, så er dit netværk beskyttet. Det er relativt enkelt. Vi kan normalt få det sat op inden for en halv times tid maksimum. Så det er meget enkelt at komme i gang. Og det er derfor, jeg altid anbefaler at starte med Cisco Umbrella nu. Når jeg siger det, Cisco Umbrella har udviklet sig, siden vi har købt det. Fra OpenDNS til det, der kalder Cisco 6 Secure Internet Gateway. Og det vil sige, at vi har udvidet funktionaliteten i Cisco Umbrella, så at man faktisk også kan tilføje Web Gateway funktionalitet via Umbrella. Det vil sige en traditionel full proxy løsning, hvis det er det, man gerne vil have. Vi har faktisk også mulighed for at lave Cloud Delivered Firewalling, så det vil sige firewall i skyen, så den trafik, I sender forbi os, det kan vi så apply standard firewall regler til. Og så på sigt, det er ikke helt kommet derhen endnu, det er SaaS Controls, CASB løsninger, Cloud Access Security Broker, det drejer sig om at sikre den data, du har i dine cloud apps, der ligger i skyen. Så det er bare for at sige, at Umbrella kan meget mere end kun DNS, men jeg vil altid anbefale, at man måske starter med DNS, fordi man kan hurtigt komme i gang for hurtig time to value. Ja, fordi man kan sige, at mange af vores kunder, hvis ikke alle kunder, har jo allerede en firewall. Nogle af dem har allerede en Cisco firewall, eller en Meraki firewall for den sags skyld. Så det kommer vi også til at vise, hvis vi får tid til at se, jamen der er noget integration mellem eksisterende Cisco Meraki og Cisco kunder, specifikt Meraki kunder i forhold til dashboard, og netop som du siger, det her med, jamen det tager en halv time at sætte op. Ja, maksimum. Altså for mig, hvis der er nogen af jer, der måske var på Cisco Connect, her cirka et halvt år siden, der satte jeg Umbrella op for hele Cisco Connect, 1000 brugere, tog mig 2 minutter og 47 sekunder at sætte det op. Så det kan være meget hurtigere, hvis man ved, hvad man gør. Og det er også derfor, jeg altid peger til vores dygtige partners, ligesom M-Networks, der så selvfølgelig kan hjælpe jer i gang, hvis det er noget, I gerne vil undersøge. Men lad os lige, jeg tænkte, det jeg gerne vil vise jer er, altså når jeg nu går ud og fortæller om Cisco Umbrella, så det er ikke bare fordi, jeg synes det er spændende, og fordi Cisco tjener penge på det, men vi bruger det faktisk selv. Og faktisk strategisk set er det allerførste, vi gør, når vi opkøber et ny virksomhed. Så snart vi opkøber virksomhed, så skal det rulles ud til på Cisco Umbrella. Og det er fordi, det er så hurtigt. Så i dag, hvordan ser Umbrella ud hos os? Vi har det rullet ud på cirka 110.000 endepunktsklienter. Cisco er en stor biks. Vi ser, ligesom du sagde, selvom vi er et IT-virksomhed, og vi burde være ret dygtige til at opføre os ordentligt på internettet, jamen så fanger Umbrella stadig cirka 22 millioner blogs per dag på vores egen netværk. Og hvis du kan se på vores roaming-klienter, så det vil sige alle dem ligesom mig lige nu, sidder ikke på Cisco netværk, jamen der ser vi stadig 432.000 blogs på de her roaming-klienter. Og det var kun i den første uge. Og er det på dag det her? Det er 22 millioner blogs per dag. På roaming-klienterne var det 432.000 for den første uge. Det der er meget vigtigt, altså i alt siger vi cirka 7,6 milliarder DNS requests per dag fra vores Cisco netværk og vores klienter. Men det er virkelig vi til, det er egentlig, at hvis I kigger på de statistikker i bunden, når vi rullede det her ud, så var der mindre end 3 cases, hvor vi skulle hente endepunktet tilbage for at lave noget manuelt installation, fordi der er noget, der ikke gik godt. Så det her det er noget, vi rullede ud cirka 32 minutter for det her change request at komme igennem på tværs af hele vores organisation. Så det er 110.000 devices, der blev rullet ud på 30 minutter. Og af de 110.000,
var der kun 3 klienter, vi skulle have tilbage, fordi der var noget, der kiksede, når vi skulle have det installeret. Så det er noget, der er vigtigt for jer, fordi især når I sidder som IT-administrator, sikkerheds- eller CISO, så ved I godt, at sikkerhed, det lyder godt, men når det så skal implementeres, kan det blive et kæmpe hovedpine. Og det er egentlig det ikke skal være. Ja. Og det er derfor Umbrella også er det er et sted, hvor jeg vil sige, men vi starter. Du kan komme hurtigt i gang, få hurtig værdi ud af det, uden at du har meget overhead og arbejde. Og så er det cloud-baseret, og så kommer vi til at kigge på administrationen også. Med GUI og det hele, præcis. Alt det, der er spændende i dag i cloud, så hvordan folk gerne vil... Ja, også det mange kunderne kender i dag fra specielt Meraki-verdenen, hvordan det ser ud, at på SMB-markedet kører Meraki rigtig godt, og et af de årsager til, at de vinder så meget på markedet, det er netop deres interface og brugervenlighed. Yes, præcis. Og det sidste er, når man nu rører med DNS og piller ved DNS, så rammer det direkte brugeroplevelsen. Fordi hvis nu jeg går og vil være på ikea.dk, men jeg sidder på arbejde, hvis du har blokeret det, så får jeg et blok, så kan jeg ikke komme igennem. For en dårlig brugeroplevelse. Men det jeg gerne vil vise er, at selvfølgelig i den første måned har vi mindre end 10 falske positiver, hvor vi identificerede, at vores algoritmer, vores intelligens, der sidder bag det her, og tager beslutning om det er et godt eller et ondt sted, der er kun mindre end 10 gange, vi fik en falsk positiv på et blok. Nu skal det så siges, det vil sige 7,6 milliarder gange 30, ikke også? Så har vi mindre end 10 ud af det kæmpe tal. Okay, så det vil faktisk, det kunne jeg undre mig over som rådgiver for vores kunder og vores kunder, der nok vil spørge, jamen nu får vi implementeret et produkt, der går ind og tjekker alle vores brugeres opslag på internettet, og der er en kæmpe stor motor inde bagved, der fanger en hel masse opslag. Der er jo rigtig mange DNS-opslag på en dag, for den sags skyld. Som man ikke lige lægger mærke til i dagligdagen, men en gennemsnitlig bruger, det er der sikkert også nogle tal på. Og der vil man tænke oftest, ligesom når man får implementeret nogle regler på firewall, eller får implementeret noget mere sikkerheds, at nej, nu kommer alle brugerne i virksomheden til at kontakte administratoren og sige, hey, nu kan jeg ikke komme på Facebook, nu kan jeg ikke komme på vores eksterne sider, og nu kan jeg ikke komme på det ene og det andet. Og det er jo interessant nok at sige, at sådan en størrelse som jeres, der har det kun været nogle enkelte falske positiver, der har været. Og der er selvfølgelig en knap ind i dashboardet. Hvis der er en kategorisering, der er forkert, så kan man direkte oprette en ticket derfra, så sidder vores support team og selvfølgelig double-checker og kommer hurtigt med et svar retur. Fordi vi er godt klar over, at hvis det er et hjemmeside, man skal kunne tilgå, så skal man hurtigt kunne ændre det. Faktisk kan man selv ændre det som kunde? Vi har selvfølgelig også muligheden for at kunne whiteliste, så det vil sige, hvis man ved, at der er nogle domæner, som slet ikke skal røres, så kan de lægges ind i en whitelist. Det kan vi se på, når vi hopper ind i dashboardet her lige om lidt. Det var egentlig bare lige for at vise, hvordan vi bruger Cisco Umbrella hos os. Nu vil jeg lige række over til dig igen. Som nævnt, som altid til vores webinar, så kører vi nogle specielle offers. I den her forbindelse har vi grundet vores samarbejde med Cisco, vores partnerstatus, mulighed for at tilbyde Cisco Umbrella på trial i 30 dage, hvor vi selvfølgelig giver hjælp til at få det sat op. Som Nicolas nævner, så tager det ikke så lang tid at sætte op, men I får lov til at se det, fordi Cisco tror så meget på produktet, og det gør vi også, vi har selv testet det, at jamen, den værdi og det den giver af indblik, det er utrolig meget værd, fordi rigtig mange tror, at fordi de har en firewall, og fordi de har noget antivirus på deres klienter med noget add-on produkt, at så er de godt beskyttet og beskyttet mod de fleste trusler. Men de fleste bliver overrasket over, hvor meget Umbrella egentlig finder. Og vi skal ikke afinstallere noget, det kan køre sideløbende med et eksisterende produkt, de har, og det så vil give mening, det er at efterfølgende, så får vi udarbejdet en executive report, hvor vi gennemgår den med jer og ligesom siger, jamen i den her periode på 2-3 uger, vi gør det ikke lige efter en måned, vi gør det måske efter 20 dage og siger, jamen det her er faktisk, hvad den har fundet. Og det værste, der kunne ske i det her, det var, at I får som virksomhed et billede af, jamen hvordan står vores sikkerhedsopsætning i dag.
Altså, hvor er vi lidt ligesom et forsikringstjek, så det vil være, præcis. Jeg skulle næsten til at sige, få endelig kontaktet mig, mine oplysninger er herude til venstre, kontakt mig, så finder vi ud af at få sat en trial op, og så hjælper vi jer gerne, og hvis I har uddybende spørgsmål til tingene i forløbet, så tager vi dem gerne. Kontakt mig endelig. Ja, jeg synes det er et super point, som du nævnte. Altså det værste der kan ske, altså jeg siger der er 2 ting der kan ske. Ja. Enten du finder ud af at du er verdensmester på sikkerhed, og du har ikke behov for noget som helst. Ja. Så er det dejligt. Eller du finder ud af at der måske stadigvæk kan gøres noget bedre. Så der er egentlig ikke så meget at tabe, og der er ikke nogen commitments til hverken os eller jer med hensyn til efter de 30 dage. Ja. Så. Og lige en bonusinfo. Hvis I nu kender nogen, hvor I tænker, at det her offer kunne være interessant for dem, der kommer et replayrum efter webinaret i dag, hvor I får tilsendt hele webinaret, som I selvfølgelig har mulighed for at dele. Der indgår det her special offer også. Det er dog tidsbegrænset, men det vil fremgå i mailen. Og det var egentlig det. Og igen, hvis I har spørgsmål til produktet i forhold til også prissætning efter, eller om der er noget ved, at om der er nogle fordele ved, at man allerede er Cisco-kunde, har nogle Cisco-produkter i sin portefølje, lad os tage en snak om det. Der er mange forskellige prismodeller på, hvordan det hænger sammen, men inden vi overhovedet taler pris, så vil jeg helt klart anbefale, at man får prøvet, testet produktet og se, om det virker. Ja. Fordi her er det helt unikt, at du får lov til at teste produktet og se, hvad giver det mig af værdi. Præcis. Så det sidste vi nævner, før vi hopper over i noget question and answer og noget live demo, det er egentlig, hvorfor skulle man vælge Cisco frem for vores konkurrenter? Vi er ikke de eneste, vi har ikke opfundet DNS-sikkerhed, men vi tror trods alt, at vi kan gøre det bedre end de fleste. Grunden til det er det, der hedder Cisco Talos. Cisco Talos, det er vores Threat Intelligence organisation. Det er faktisk verdens største non-governmental Threat Intelligence Org. Hvad betyder det? I nogle runde tal. Det betyder på tværs af vores sikkerhedsorganisation, hvor vi har 300 plus fuldtidsansatte kun på sikkerhed, ser vi cirka 600 milliarder e-mails på tværs af vores e-mail-løsninger. Vi ser 206 milliarder web requests per dag. 1,5 millioner daglige malware samples, unikke samples, ikke også, hver eneste dag. Og al den her viden, den bliver delt på tværs af vores sikkerhedsprodukter, så du får absolut den bedste telemetri og data, når det drejer sig om at finde de her trusler. Bare for en sjov anekdote, 206 milliarder daily web requests, det svarer til cirka 3,5% af verdens DNS requests. Så per dag. Så vi bliver brugt af en hel masse kunder allerede. Det er derfor jeg har taget den her med, hvis vi kigger specifikt på Umbrella. Cirka 190 milliarder DNS requests per dag på tværs af cirka 90 millioner daglige aktive brugere. Det er 18.000 kunder vi har allerede i dag, der bruger det her. Og vi har et kæmpe footprint i 160 plus lande. Grunden til at jeg vil nævne, det er vigtigt, at vi har så bred et billede. Det er fordi truslerne i dag, det er ikke noget nødvendigvis for eksempel for et dansk virksomhed, der kommer fra Danmark. Men det er måske et virksomhed i USA, som via the dark web køber et angreb, som bliver sendt via Ukraine til at angribe et virksomhed i Danmark. Det vil sige, hvis du ikke har et datasæt, der dækker utroligt bredt på de her trusler, så kan du ikke være effektiv og hurtigt i at blokere mod de her trusler. Og det er der, hvor Cisco Umbrellas threat intelligence er langt bedre end konkurrenterne, og det er derfor vi anbefale, man kigger vores vej. Så det er der I differentierer. Og det jeg hører sige, det er, at I har en masse, Cisco har en masse produkter i deres produktportefølje, både noget til email security, de har noget til endpoint klienter, og så har de selvfølgelig også Cisco Umbrella. Alle de her produkter er jo installeret i hele verden, og de opsamler jo, de er jo alle sammen, de har et formål om at sikre kunderne, men de indsamler forskellige typer af data. E-mail security scanner e-mail, noget der kommer igennem mail, og det jeg forstår dig sige, det er, at Cisco har så sagt, jamen al den data vi har her, den lægger vi inde i en motor, så hvis man er Umbrella-kunde og kun er kunde af et produkt, så får du i princippet intelligensen og adgang for alle de andre, så kunderne samarbejder egentlig og deler
information i en eller anden form. Ja, og vigtig point, vi samler ikke noget altså noget data. Altså, der er ikke noget kundedata, der flyder op. Det er metadata, hashværdier, indicators of compromise osv. Selvfølgelig. Altså selvfølgelig, vi beskytter alle data. Der er ikke noget, der bliver delt på tværs af kunder, men det er rigtigt. Så det vil sige, det bedste eksempel er, hvis der er en af vores kunder i Brasilien, ude i Amazon regnskov, der browser ud et år til noget, og vi ser, at det er en trussel, jamen så er I beskyttet i Danmark. Ja, og det fungerer rimelig hurtigt. Cirka maksimum 5 minutters delay, og det er fordi vi har 32 datacenter, der skal blive opdateret, så hvis du får det sidste datacenter i de 32, så kan det tage op til 5 minutter. Okay. Så det er sådan, men det er der, hvor værdien egentlig kommer fra. Så venlig, før vi siger tak og farvel. Vi har afsat noget tid i dag til Q&A og lidt at vise. Jeg skal lige tjekke de spørgsmål, der er kommet ind. Men jeg tænker, det vil give. Nu har vi jo fortalt lidt om, hvad produktet har af funktionalitet, hvad det kan, omkring gennemsigtighed, og det har noget integration til eksisterende Meraki-kunder, og det er nemt at sætte op. Men jeg tænker, at det vil give god mening, at vi hopper ind og viser, hvordan det ser ud. Hopper ind og viser. Det synes jeg også er en god idé. Jeg gør lige sådan her en gang. Så burde jeg få. Så skulle I meget gerne kunne show my screen, og så burde I kunne se min skærm i stedet for. Jeg skal lige gøre lige sådan her. People, Ja, jeg skal kan I se Nicolas' lige ryggen, hvis du kan. Ja, præcis. Jeg ved ikke, om du kan lade den større måske. Sådan, fantastisk. Ja, så jeg tænkte lige, at vi viser, hvordan jeg egentlig bruger det derhjemme. Jeg er jo Cisco, så selvfølgelig har jeg Cisco over det hele. Men det behøver I selvfølgelig ikke, som sagt, at have. Det eksempel, jeg viser jer lige nu, det er faktisk Meraki, vores Cloud Managed Networks løsning. Ja. Også. I kan se, jeg har faktisk jeg har en MX, en security appliance, altså en firewall og en router. Ja. Jeg har en switch, og jeg har noget wireless siddende hjemme hos mig, her på Amerikaplads, hvor jeg bor henne. Det her, det er mit live demo, så der er ikke noget, der bliver skjult her, så I får fuld transparency nu. Så hvis vi lige hopper ind, så kan I se, at det er egentlig her, mit Meraki-netværk, det ligger. Hurtigt lige for at se, hvor ligger mit stack henne hos mig. Og det jeg egentlig vil vise, er, hvordan jeg har integreret det med Umbrella, fordi det er super enkelt. Lige ved siden af heroppe, så har jeg mit cloud-baserede Umbrella dashboard. Det ser lidt på den her måde. For igen, som sagt, et GUI, meget intuitivt, lidt a la Meraki, hvis vi ser meget Meraki, ja. Præcis. Og jeg tror jeg faktisk, vi stjal lidt af Merakis innovation der, og smidt det over i OpenDNS. I får selvfølgelig et splash page, eller en dashboard, hvor I kan se DNS requests, proxy requests, total antal blocks, security blocks, og en hel masse andre telemetri. Men den måde, jeg egentlig integrerede det her med Meraki, er meget nemt, fordi alle vores sikkerhedsprodukter fremadrettet bliver bygget på åbne API'er. Ja. Så det vil sige, at inde i jeres Umbrella-konsol, når I nu har det kørende, så har I under admin en sektion, der hedder API Keys. Der er det egentlig det, man skal gøre, det er, at man genererer, jeg skal lige load lidt, at man genererer en API-nøgle. Som I kan se, den har jeg faktisk lavet her. Den her API-nøgle, jamen den kopierer jeg, går over i mit Meraki, hen til netværk, general, og så scroller helt i bunden. Så kan I se, at inde i Meraki dashboardet, er der faktisk noget, der hedder Cisco Umbrella Account. Og den link, den skaffer man ved at paste sin public key, og selvfølgelig sin private key, den viser jeg ikke. Og efter man så saver det her, så er egentlig vores 2 dashboards linked. Så det linker sammen. Og Meraki og Umbrella. Okay. Nu vil jeg så vise jer, hvad det betyder inde i Umbrella og inde i Meraki. Så inde i Umbrella betyder det, at hvis jeg kigger på min DNS policies, det her, hvor jeg bygger mine politikker, hvordan jeg gerne vil beskytte mit netværk, så kan I se her, at jeg faktisk herind, kan I se, der står fetching, det er API'et, der lige arbejder lidt. Så kan I faktisk se, at under networking devices,
vi har faktisk set Amerikaplads 18_guest wifi. Det er faktisk mit Meraki SSID. Okay. Det jeg har lavet på mit Meraki Wireless. Så i Umbrella, det kan du se i Umbrella dashboardet. Så i Umbrella dashboardet via API'et kommer pludselig min SSID visibilitet, sådan at jeg kan lave politikker på specifikke SSID'er og på mit netværk i Meraki. På den omvendte side, hvordan kan man så se det i Meraki? Jamen i Meraki, hvis jeg nu går ind til Firewall and Traffic Shaping Rules på mit wireless, så kan I se her, at jeg faktisk har bygget en custom layer 7 firewall regel, og at jeg bruger Umbrella Policy, Nicholas Private Policy. Og hvis I kan huske, som jeg lige viste herover, så er det jo rent faktisk Nicholas Private Policy. Så det vil sige, mine politikker fra Umbrella bliver en valgmulighed over hos Meraki, og min identitet og mit SSID og så videre, det bliver fået ind i mit Umbrella account. Alt være et copy-paste af API-nøgle, som tager et par minutter at sætte op. Så I kan se, at hvis man nu for eksempel har et meget distribueret netværk med rigtig mange sites og så videre, når man et copy-paste, så har man altså en identitet, og så kan du hurtigt apply din policy, din sikkerhedspolicy, som du har bygget i Umbrella. Så det kunne være kunder, der har en Meraki-løsning i dag, hvor de har opsat en netværksarkitektur, men det kunne være forskellige bygninger, forskellige lokationer, branch offices, eller det kunne være delt op på AD-grupper, hvad end det nu kunne være. Så kan man sige, når man linker de her to portaler sammen, så kan du udrulle nogle politikker specifikt. Altså det kan være, at der er nogle specifikke websites, de gerne vil have white labelet, men de skal kun white labels i det ene land, i det ene respektive land. Så der er et sæt regler for dem. Så du kan lave granulære regler på forskellige steder. Lige for at vise jer, hvad man egentlig kan i Umbrella, så vil jeg lige vise jer, hvordan min politik den rent faktisk er bygget op. Nu har jeg selvfølgelig applied den til mit SSID og mit hjemmenetværk, så ikke kun mit trådløs, men også hele netværket generelt set. I kan se ind i mine security settings, hvad jeg har valgt at blokere. Malware, newly seen domains, command control, dynamic DNS, potentially harmful DNS tunneling, crypto mining. Det har jeg alle sammen slået til. Så det er ret enkelt, ikke også? Altså bare for at vise jer sikkerhedsmulighederne. Samtidig har jeg sat content settings, så vi kan vælge fra en liste af content kategorier. Så som I kan se, jeg har lavet en custom en, jeg har blokeret gambling, hacking. Man kan også vælge pornografi, terrorisme og de forskellige filtre, så man ikke vil have folk browser på ens netværk. Hvis vi nu går tilbage, også bare for at vise, her har jeg faktisk også en destination list enforced, og det var bare for at teste. Jeg har faktisk ikke valgt nogle destinations, men jeg kunne hurtigt for eksempel sige, hvis jeg vil have et allow, kunne jeg hoppe ind, edit og sige .cnn.com. Hvis jeg nu trykker add, så er den tilføjet til min global allow liste, via Umbrella ikke gør noget ved den her domæne. Så det er bare nogle af mulighederne I har inde i Umbrella, og den måde jeg kan apply det, som du sagde lige før, du kan gøre det, hvis du har AD integration, vi har også mulighed for at integrere med AD, så kan du gøre det per AD bruger, per AD gruppe, på din roaming computers, per site, for dine mobile enheder, vi har også en app for mobiler, så man kan sikre, så man kan faktisk sikre, man kan bruge iOS devices og Android også, som stadig manages herindefra, og du applier en politik, sådan at selvom de sidder ud og bruger DNS ud på deres enhed fra en lufthavn et eller andet sted i verden, så vil de resolve. Så det kunne være, at de har fået en firmatelefon og er ude i udlandet et eller andet sted og logger på et gæstenetværk eller et eller andet og surfer på nettet, så kan virksomhedens politik stadigvæk ramme. Og det er vigtigt, det eneste der er selvfølgelig, der er et krav, det skal være en managed enhed. Altså det, hvis de tager deres egen med og har kontrol over devicen, så kan vi jo ikke sikre, at de bare fjerner selvfølgelig. det igen. Men ja, det er muligt. Jeg tænkte også lige, vi talte meget om visibilitet, og at der er det der hul i visibilitet, og Shadow IT og Cloud Apps er en grund til, at det sker. Umbrella har indbygget under Rapports noget, der hedder App Discovery. Der går lige et sekund, så loader den lige. Det er egentlig, jeg gerne vil vise, det er, at hvad den gør, som vi sagde i starten, fundamental protokol, DNS, brugte næsten alt. Det er det samme for apps. Apps bruger også DNS for at kommunikere. Det vil sige, hvad Umbrella gør, den går ind og profilerer alle de forskellige applikationer, man findes på ens netværk. Så hvis jeg nu går hurtigt ind, vi kan se, at jeg har lavet
approved apps. En har jeg lagt i audit, og de andre dem har jeg i unreviewed. Men som I kan se, får jeg et hurtigt overblik over de applikationer, selvfølgelig Steam, jeg er lidt en gamer, så det ligger derhjemme, men af de applikationer, som jeg egentlig bruger på mit netværk. Det er ikke noget, jeg skal gøre proaktivt, det er noget, Umbrella gør selv. Den identificerer og kategoriserer lige nu over 350.000 forskellige apps, så den vil den reflektere herind. Hvis man så trykker ind på den, jamen så vil den faktisk give dig mere detaljer på, jamen hvis du har flere identiteter, hvem er det rent faktisk, der sidst brugte den her? Den vil fortælle dig, hvorfor er det, vi vurderer, det er en business risk, financially, web reputation, usage, data storage, hvor meget trafik, får den en høj score, er der meget trafik, er der lidt trafik, hvor mange brugere er det, der bruger den, og selvfølgelig har den nogle standard certifications, compliance certificeringer, ISO 27001 og så videre. Så det er en meget hurtig måde at få et overblik over sin shadow IT miljø. Så virksomheder, det du siger her, det er virksomheder kan i princippet, når de har implementeret Umbrella, så kan de få et overblik over, jamen, hvilke apps er der, og de kan endda kigge længere ned og finde ud af, er der nogle apps, der forstyrrer, er der nogen, hvilke brugere er det, hvis man går og undrer sig over, at der er lange svartider på kundeservice, så kunne man jo hurtigt gå ind og kigge på, og finde ud af, jamen Facebook er samtlige brugere på en Facebook-app, eller sidder de og streamer på YouTube, og derfor ikke tager telefonen, så kan du gå helt ned og se, hvilke brugere det er. Ja, det er selvfølgelig ikke det skal bruges til. Det er ikke en app, det er ikke noget, der fortæller dig, hvordan brugeroplevelsen på den app er. Men det er noget, der går og kategoriserer. Du har x 100 forskellige apps. De apps, der vurderer vi, at der er de her, der har risiko. Ja. Så du kan se her, at for eksempel, det jeg vil gøre, er jo i mit unreviewed. Min review, dem har jeg approved. Men hvis jeg går herover, så kan du se nogle apps, der er lidt mindre kendt. Dem filtrerer jeg normalt på high. Og så kan jeg se, at jeg har BitTorrent og Phantom PDF, og dem har vi weighted med et high risk. Hvis jeg nu vurderer, okay, tak, super, det vil jeg ikke have i mit netværk, jamen så kan jeg trykke den her knap her, der hedder Control this app. Så bygger den selv en politik for default block, og når jeg rammer save, nu kan BitTorrent ikke bruges længere på netværk. Så det vil sige, at og det slår så også ud på telefoner og alt andet. På alt, hvor man har rullet det ud, ikke også? Umbrella. Og det skal også siges, det her, det er jo ikke 100%, det er ikke en side for Bullet, som magisk skal hjælpe med alt, men på DNS-niveau vil den blokere den her applikation. Ja, okay. Det var egentlig det, jeg havde med hurtigt. Jeg ved, vi har cirka et minut tilbage, og der var nogle spørgsmål. Ja, der er et spørgsmål her, med et rigtig godt spørgsmål. Der er en, der skriver her, at hvis de nu installerer Umbrella, og de finder ud af, at de beslutter sig for, at de ikke skal bruge det, og ikke vil have det alligevel. Ja. Hvor nemt er det at komme af med det? Det kommer lidt an på, det er et super spørgsmål. Det kommer lidt an på, hvordan den bliver udrullet, selvfølgelig. Hvis du har rullet ud på dit netværk, som sagt, så er det de her 2 konfigurationer, der skal ændres. Ja. Rent faktisk er det inde i din DHCP, eller din domain controller, 2 linjer. Så du skal bare skifte den tilbage til det var før, til TDC's IP, eller til Google, som er 8.8.8.8. Det tager vitterligt et par minutter at skifte tilbage. Så det er egentlig bare det pegning og DNS, præcis. Yes. Og det er et sted eller 2 steder, det kommer lidt an på, hvordan dit setup er lokalt, men standard, altså generelt set er det ret enkelt at rykke det tilbage. Hvis du har det ude på klienterne, og det er managed klienter, så er det jo bare ved at definere i din managed policy, så træk den og rulle dem tilbage via GPO, Microsoft GPO et eksempel, Global Policy Orchestrator, træk de her applikationer tilbage. Okay. Så det er egentlig ret enkelt. Super fint. Jeg ser her, der er en, der er blevet nødt til at gå. Super webinar. Så der er en, der spørger i forhold til prissætning, og det kan vi godt svare på kort. Som nævnt, Meraki, de kører, eller ikke Meraki, Umbrella, de kører lidt forskellige prissætninger. Der er flere forskellige modeller. Præcis. Der er både, du kan få det per måned per bruger. De fleste gør det således, at de køber i 1, 3 eller 5 år ad gangen. Ligesom man kender det fra Cisco, Meraki og andre produkter, så får man en rabat derefter, der både går ind og kigger på størrelse, og så er der også nogen, der nok vil spørge, jamen, hvordan er modellen i forhold til, hvis jeg har købt 100 licenser på 3 år,
og jeg midt i forløbet skal have nogle flere licenser added on. Så er det meget nemt. Vi er en subscription, så det vil sige, at lad os nu sige, at efter et år i en 3-års periode, vi vil gerne have 50 ekstra licenser, jamen så krediterer vi det, man har tilbage efter det tid. Så det vil sige, lad os sige, der er 24 måneder tilbage, man har 200 licenser. Ja. Så får man 24 måneder gange 200 licenser tilbage, og så fakturerer vi så 24 gange 250 licenser. Det vil sige, at forskellen, der bliver betalt, er kun de ekstra 50 licenser fremadrettet, ikke også? Okay. Så det er, så det er en model, de fleste andre også bruger, hvor man betaler for det resterende periode, der nu er tilbage fra aftalen, og så får alle licenserne samme udløbsdato. Præcis. Yes. Og der er 2 forskellige pakker. Der er en Essentials, og der er en Advanced licens. Det er bare lidt alt efter hvilken funktionalitet. Det jeg viste i dag, det er med i begge. Der er nogle mere avancerede funktionaliteter, men den tager vi, når det er relevant, tror jeg. Præcis, det tager vi fra kunde til kunde. Og man kan sige, at i første omgang, så er budskabet at få endelig udnyttet det her special offer, vi har lavet, for at få det til sted af. Fordi statistikkerne viser altså, at dem, der nu får lov til at prøve det og starter på det, jamen de fleste af dem, over halvdelen af dem, de vælger faktisk at ende med at købe produktet, fordi de bliver overrasket over, hvad det er for noget data, der egentlig kommer i slutningen. Også selvom man har, det kan være, at man har en Microsoft 365, eller man har noget Intune, og man har en masse applikationer, og man tænker, jamen, det er relativt få brugere, der nu logger på udefra, men jeg kunne forestille mig, at man oftest bliver overrasket over det resultat, der nu kommer ud på, hvor meget Cisco Umbrella faktisk har blokeret. Og jeg vil så også sige, en af de vigtige ting, når man nu kører en trial, og man synes, det er spændende, og nu har man brugt tid på at konfigurere og bygge sin politik op, som man gerne vil have, så har I som M-Networks og kunden mulighed for at simpelthen fortsætte købe subscription. Vi linker portalene med trial-portalen, og I fortsætter med det, I har konfigureret. Okay, så man ikke har smidt væk de 30 dage, man har brugt på at... Præcis, og så det betyder reelt set, at det er så ikke så godt for vores forretning med pyt med det. Det betyder reelt set, at det special offer, vi tilbyder jer, hvor vi hjælper jer med at få det sat op og konfigureret, så kan I køre trialen, I får jeres executive report, hvor vi gennemgår, hvad den har fanget i den her periode. Hvis det viser sig, at det er et produkt, I gerne vil arbejde videre med, så kan man acceptere tilbuddet, og så får vi bestilt licensen, og så laver I noget i backenden, der gør, at produktet bare fortsætter, så I skal ikke reinstallere, I skal ikke lave nye politikker, ingenting. Konfigurationen fortsætter egentlig bare. Og det er jo en god information at få, så næsten for godt til at være sandt i mine ører, men det er jo herligt. Super. Vi ser her. Vi skal også med respekt for deltagernes tid, så tænker jeg, at vi takker af for i dag. I har min e-mail, og I får som nævnt et replay rum, hvor I får et link tilsendt, hvor I må meget gerne dele det her webinar. Kom gerne med feedback i forhold til indholdet i dag, og hvad I synes om formatet i dag, fordi at det er som nævnt nyt for os, at vi har en deltager med fra producentens side, og noget vi meget gerne vil gøre os noget mere af. Og hvis I har nogle mere specifikke, nogle tekniske spørgsmål inde bagved, så er I velkommen til at kontakte mig, og det kan være, at jeg ikke kan svare på alle spørgsmålene, men så kunne det være, at jeg kunne lokke Nicolas til at komme med et svar på, jeg kunne forestille mig, at nogle af jer tekniske hoveder inde bagved, der har nogle gode spørgsmål til det. Og jeg tænker, at det var det for i dag. Så tusind tak. Tak fordi I var med. Hej igen. Hej.